Velkommen til. Tusind tak. Og velkommen til alle lytterne og seerne. Velkommen til Mellem Linjerne, Danmarks mest fodboldvenlige og sportsentusiastiske litteraturpodcast. Vi sender fra Gyldendals Læsekrog i Klareboderne 3. Mit navn er Isak Macaulay, og med mig i studiet har jeg æren af at præsentere Carl Christian Ocking, forfatter bag den anmelderroste debutroman Drengen græder ikke. Og velkommen til, Carl Christian. Tusind tak for det. Yes. Og jeg har skrevet i mine noter, om jeg skulle kalde dig Carl Christian, eller CC, eller noget andet. Altså, CC eller Carl, det er så fint. Yes. Carl Christian er altså lidt langt, ikke? Altså. Det er lidt langt, ja. Super. Er det sådan noget, hvis din mor bliver sur på dig, så kalder hun dig Carl Christian? Ja, det er det. Helt sikkert. Okay, helt sikkert. Ja. Så er det meget formelt, ikke? Altså. Så er det meget formelt, ja. Så CC eller Carl? Ja. Cool. Yes. Og før vi går i gang med noget litterært, så skulle jeg jo lige få det vigtigste ud af vejen i mit hoved, fordi det er jo det spørgsmål, der har været i mit hoved. Det var, hvem er du fan af? Jamen, det er United og FCK. United det er og de to klubber, der har været en gennemgående hele mit liv, ikke? Så. Yes. Okay, så en af klubberne kan jeg virkelig stå indenfor. Ja. Og det må være det engelske af dem. Ja, det går også. Ja. Det går også. Ja. Hvordan blev du fan af United og FCK? Jamen, FCK, det er fordi, jeg er opvokset i Brøndshøj. Mm-hmm. Og der var min yndlingspædagog FCK-fan. Okay. Så det er faktisk derigennem. Okay. Og indtil jeg blev United-fan, var jeg Real Madrid-fan. Mm-hmm. Så jeg var faktisk Ronaldo-fan. Så jeg flyttede bare med ham. Klar. Mere end med klubben i virkeligheden, ikke? Ja. Men det, som også skete, det var, at min mor fik en kæreste, som så blev min far, som var United-fan. Ah, okay. Og der tog jeg så og låste mig fast på de røde der. Ja, klart. Ja. Så du var Ronaldo-fan, da han spillede i Real Madrid, men ikke da han spillede i Manchester United inden? Altså, det var jeg også. Det var du man også, kan sige, okay. at jeg sådan bevarede klubfokuset, da jeg fik den far der, ikke? Ja, klart. Og han var United-fan. Præcis. Ja. Det er han stadigvæk. Ja. Ja, det er fedt. Har du været inde og se en United-kamp nogensinde? Det har jeg faktisk ikke. Nej. Det har jeg faktisk ikke, nej. Jamen, jeg kan, ud fra mine oplevelser, kan jeg næsten ikke anbefale det. Jeg var inde og se dem tabe 2-0 på hjemmebane til Crystal Palace i sidste sæson. Ja, det var lidt stramt. Men det var en fantastisk oplevelse at være der, kan man sige. Det er altså noget, ikke? Altså, stemning er der jo. Jo, klart. Men FCK, dem har du været inde og ja, det har jeg. Ja, det er en del gange, ja. Også i sektion 12, eller? Det har jeg dog ikke. Nej, okay. Dog ikke, nej. Så ikke den helt hardcore? Ikke den helt hardcore. Nej, klart. Ja, men som du måske kunne regne ud, så er jeg jo Brøndby-fan. Men altså, jeg vil ikke sige, at jeg er heller ikke en af dem, der er inde på sydsiden, så det er godt, at vi har det nogenlunde moderat med. Det er altid noget, ikke? Jo, lige præcis. Super, men du er fra, eller du har i hvert fald vokset op i Holme-Olstrup, er det sådan? Holme-Olstrup, ja. Holme-Olstrup, ja. Det må du ønske, det er meget sådan københavneragtigt. Og som er kendt for at skrive mine noter Bonbonland, tænker de fleste. Ja, lige præcis, ja. Og så Nissebanden. Så Nissebanden også, ja. Det er rigtig snak, det er jo... Ja. Jeg tror, den er optaget, der kan det passe. Jeg er faktisk ikke helt sikker. Der var et eller andet med Nissebanden i hvert fald. Det var... Jeg er faktisk ikke helt inde i det. Nej. Nissebanden der. Der er noget der i hvert fald. Det er fair nok, ja. Og gik du på Næstved Gymnasium så, eller var det? Ja, altså, jeg afsluttede 3.G i Næstved Gymnasium, ikke? Ja, okay. Så du gik på et andet før? Det er Esbjerg. Der gik jeg først. Første 2.G. Klart. I Esbjerg, ja. Er det samme gymnasium som, AP? Ja, det er det. Okay. Det, hvad var det, det hed? Rytmers Gymnasium. Okay, ja. Og er det mest til sådan, sport, eller er det også til bare generelt? Generelt, vi har sådan en ordning, som er til sportsfolk, ikke? Hvor man kommer sådan på noget, der hedder Esbjerg-ordningen. Okay, som man så kan blive en del af, når man så er elitespiller, ikke? Klart. Men der var jeg også en del af dengang. Ja, helt sikkert. Og så Næstved Gymnasie i 3.G. Ja, lige præcis. Ja. Så du afsluttede der? Ja, præcis. Okay, super. Så fandt jeg nogle ting, som åbenbart folk i Næstved siger, det ved jeg ikke om. Okay, altså, du kan sige, om du har hørt det her før. Ja. Næver for æver. Næver for æver. Det bliver sagt meget. Okay. Ja, for meget. Næver for æver. Ja. Er det sådan, man siger det? Ja, okay. Det er det. Og Neverly Hills? Neverly Hills, ja. Det er også rigtigt, ja. Okay. Og You Never Walk Alone? Det er også korrekt, ja. Okay. Det er bare Næstved? Det er bare Næstved slang. Altså, jeg tror ikke, der er så meget i det. Der er sådan noget Liverpool-agtigt over det, ikke? Altså, jeg ved ikke, hvor mange Liverpool-fans der er i Næstved. Det er ikke sådan, så mange, jeg har mødt. Nej. Men det der Neverly Hills, det er jo nok, fordi der er sådan en bakke, der sådan skråner ned over byen, så var der nogle store huse, ikke? Og så er det sådan den der lidt mere fancy område af centrum, ikke? Jo, klart. Ja, okay. Og så du flyttede til
Næstved Kommune. Ja. Det, eller hvad? Så da du var 12. Ja, men det er sådan lidt broget. Det er, fordi jeg er født i New York, men så kom jeg så til København, da jeg var sådan noget 1 år, 2 år med min mor. Mm-hmm. Boede så i Brønshøj, opvokset der, indtil min mor mødte min far. Altså ham, jeg kalder far, da jeg var sådan noget... Jeg var 8, og jeg var med til mine 8 års, kan jeg huske. Og så fejrede jeg min 10 års i Holme Olstrup. Så jeg flyttede vel, da jeg var 9 fra København til landet. Ja. Ikke? Altså, ja. Hvordan var det at komme ud på landet? Altså jeg kunne simpelthen ikke være i det. Jeg var barn der. Jeg kan huske sådan, at det første halve år på landet, altså da jeg skulle sove, kunne jeg simpelthen ikke falde i søvn, fordi der var for stille. Det var skræmmende, at der var så stille, fordi jeg var sådan vant til at falde i søvn til lyden af biler eller ambulancer, eller du ved, var sådan en gadestøj, ikke? Altså, og jeg synes, den her stillhed var skræmmende. Ja. Så jeg kan huske, der gik et langt stykke tid, før jeg ligesom vendte mig til, at der faktisk var en helt anden ro. Ja. Der, hvor jeg nu boede på daværende tidspunkt, ikke? Jo. Så der var et tidspunkt også, hvor du ligesom begyndte at vende dig til det? Og ja, altså, nu kan jeg jo bedst sove, hvis der er ret stille, ikke? Altså, okay. Nu er det jo sværere at sove, hvis der er støj, ikke? Altså, jo. Så det var sådan en tilvændingsperiode eller proces, eller hvad man nu siger, ikke? Jo, klart. Jeg har vokset op lige ved en togbane. Ja. Så for mig, så hvis jeg skal falde i søvn, så skal jeg lige høre det der. Tog, ja. De der lyde der. Men ja, altså, hvad hedder det? Og nu bor du jo i Aarhus. Nu bor jeg i Aarhus, ja. Og hvordan er det? Jamen, jeg er glad for Aarhus. Altså, det er jo sådan en stor provinsby, kan man sige, ikke? Altså, jeg tror, det er fedt at være ung i Aarhus. Nu har jeg boet der i 3 år, og jeg synes, den har sådan dele af storby, sådan nogle små glimt. Men det er jo så lille en by, at man kan gå fra den ene ende til den anden. Og det synes jeg faktisk er meget fedt. Jeg synes, der er en anden åbenhed, end der er i København, der er lidt mere spids albuer og så videre. Det er jo også fedt, især når man måske er ung, gerne vil frem i verden. Men jeg flyttede til Aarhus, også fordi jeg gerne vil starte sådan et litterært miljø derovre. Og jeg ved, at bare nemmere i Aarhus, fordi det er nemmere at skaffe penge og fonde, end det er i København, for der er simpelthen, markedet er simpelthen hårdere. Desværre at komme ind på, der var jo store forlag, ikke? Altså, så det var en af sådan hovedårsagerne til, at jeg flyttede til Aarhus. Og hvor i Aarhus bor du? Jeg bor nede i Latinerkvarteret. Latinerkvarteret, okay. Der Mejlgade, der bor jeg nede i midtbyen der. Ja, det er et fedt kvarter. Totalt fedt kvarter, ja. Ja, nice. For dem, der kender Aarhus. Der, og i forhold til sådan fodboldmæssigt, hvornår begyndte du at spille sådan fodbold? Jamen, jeg startede, da jeg var 6, til en mors store bekymring, for jeg var ret kvapset, så var bange for, at jeg kunne klare det. Det kunne jeg så godt. Og jeg spillede indtil jeg var sådan noget 19-20 år, tror jeg. Ja. Mener jeg faktisk. Og så spillede jeg så altså en sådan en serie 4-5 kamp for et par år siden. Det er så min sidste kamp. Okay. Jeg tror så at rev mit korsbånd over for 3. gang. Så stoppede siden da, ikke? Ja. Det er simpelthen bare for risikofyldt, ikke? Jo, helt klart. Og da du begyndte, var det i Brønshøj? Det var Fix. Det var Fix? Boldklubben Fix hedder det. Okay. Hvor er det hen? Jamen, hvis man har Brønshøj Torv, og har Brønshøj Torv i ryggen, så kan man gå ned sådan en sidevej. Altså, jeg kan faktisk ikke huske, hvad vejen hedder. Ja. Jeg tror, det er ned mod... jeg er lidt i tvivl, men jeg tror, det er ned mod Dynamosen. Okay. Jeg er ikke helt sikker. Nej. Men der ligger boldklubben Fix her. Det kan være, at vi redigerer et kort ind, så man kan se, sådan, du skal gå den vej. Ja. Præcis, ja. Okay, så det var der, du begyndte? Det var der, jeg startede, ja. Og du startede bare på sådan... Jeg startede bare på det sådan noget hyggebold, jo, ikke? Ja. Altså, spillede 2 gange hver uge, og gik også til svømning, og gik også til noget basketball. Og kunne du godt lide at gå til svømning, eller var det? Jamen, jeg synes, det kunne jeg godt. Jeg er glad for vand, faktisk, ikke? Ja, okay. Altså, men, så jeg dykkede en del sportsgren, indtil jeg var sådan noget 12. Ja. Det gik til en masse sport, altså forskellige sport. Spillede basket også? Var det også en af dem? Spillede basket, bordtennis, og basketball, og springgymnastik. Okay. Og, så det var sådan ret... Bare alt muligt? Ja, jeg var sådan bare sport. Ja. Dykkede jeg bare meget. Ja. Så alt, ikke? Og så da du blev 12, så... Jamen, der ville jeg bare gerne noget mere. Det var egentlig på egen hånd primært. Jeg var ret god som 11-12-årig, og jeg havde en drøm om at blive professionel. Så jeg blev så skubbet i retning af Næstved Boldklub, som var den største, som er den største klub i Næstved, og fik en prøvetræning der.
og kom ret hurtigt på førsteholdet. Mm. Og det var sommeren inden det gik fra U12 til U13. Mm. Og på U13, der starter elite-niveauet så. Okay. Og så kommer man så på eliteholdet som 12-13 år, ikke? Mm. Så jeg nåede lige at have et halvt år Mm. i Næstved, før det blev elite, tror jeg. Men det var ikke derfor, I flyttede til Næstved? Nej, overhovedet ikke. Overhovedet ikke. Så seriøst var det ikke? Eller sådan. Nej, det var mere sådan private årsager. Det er, fordi min mor mødte min far. Mm. Så vi flyttede ned til ham. Mm. I deres kollektiv. Han bor sammen, eller de bor stadig sammen med hans bror. Mm. Og dengang jeg så også boede der med deres far. Mm. Så det er sådan de 2 brødre og deres far, der har boet sammen. Ej, hvor hyggeligt. Ja. Og hvad hedder det? Da du spillede, før du var, altså, at det blev elite, var der så allerede sådan første, anden, tredje hold, da du var sådan altså, det var der i Næstved. Ja. Det var der ikke i Fix, så vidt jeg husker. Nej. Og inden jeg skiftede klub til Næstved, der spillede jeg i en klub, der hedder TOF, som står for Toksvær Olstrup Fodbold. Okay. Det var sådan en bredde klub, en hyggeklub, hvor det ikke er sådan talentudviklingen, der er i fokus, men det som er fællesskabet og lejen og alt det vigtigste i virkeligheden, ikke? Du siger bredde klub. Hvad ligger der i det? Sådan, bredde klub, det ligger i, at det fokuserer mere på bredden frem, og bredden består i fællesskabet, i mangfoldigheden, i at det er hyggen, der er i fokus, og det ikke er, skal man sige, de få, som skal udvikles og talentudvikles og fokuseres på, ikke? Ja. Så man gik sådan fra breddebold til mere elitebold, kan man sige, ikke? I Næstved. Og hvad er det? Er det breddehold? Er det sådan typisk sådan lidt yngre, så at man kører det, eller hvad? Eller kan det godt fortsætte op i... Sagtens fortsætte. Det kan sagtens fortsætte, ja. Så det er ikke betinget, at det på en eller anden måde... Nej, egentlig ikke. Nej. Okay. Så kommer du så på eliteholdet, og så begynder du måske at spille nogle turneringer, eller hvordan fungerer det så? Ja, altså det som ligger i et skift, når man går fra at spille breddefodbold til elitefodbold, det er, at træningsmængden øges, ikke? Så man går, jeg gik fra at træne 2 gange om ugen til at træne 4 gange om ugen, plus en kamp. Og så er det jo sådan noget med forventningerne, altså træningsparatheden, ikke? At der er mindre plads til leg, der er mindre plads til at pleje fællesskabet, der er mindre plads til at se sporten eller fodbold som et frirum. Det bliver en udviklingsarena. Og det var det også dengang. Altså noget, som sådan helt konkret skiftede, det var sådan tonen blandt spillere og trænere, hvor at det var mere naturligt eller hyppigere, at en træner skal man sige, skulderklappede en op igen, hvis man nu lavede en fejl og sagde, kom igen, skub det væk, eller hvad det kan være, ikke? Ja. Hvor det i sådan en elitesammenhæng blev meget mere almindeligt, at man blev hængt ud, hvis man nu driblede forkert, eller skød ved siden af, eller hvad det nu kan være, at man simpelthen blev hængt ud foran sine holdkammerater, og egentlig sådan lidt nedgjort. Og det tror jeg ikke, fordi, eller det er helt sikkert ikke fordi, at mine trænere er dårlige mennesker, men det er fordi, at de troede, metoden gavnede os mest. Ja. Så det var sådan en af de her, skal man sige, svagheder, der er ved. Ja, hvorfor tror du egentlig, det er sådan, at de tænker, at nu er det elite, og så skal de bare presses? Tror du, det er fordi, at de har tænkt måske, at det er det, man gør, når børnene er lidt ældre? Altså, og så derfor... Jamen, jeg tror, der er sådan flere nuancer i det, ikke? Altså, jeg tror, at det ene er, at det de har lært. Altså, at deres trænere og deres trænere, vi simpelthen ikke har rykket os i den her elite-fodboldverden. Den er stadig meget stenalderagtig. Altså, den er virkelig tilbagestående på mange områder, ikke? Og så tror jeg også, det andet, den anden nuance er, at jeg tror, vi som samfund glorificerer, når børn har et talent. Vi tillægger dem en større modenhed og en større robusthed, selvom de faktisk ikke evner at kunne klare, at det bliver hængt ud eller råbt ad som børn. Men fordi de kan excellere på en fodboldbane, så tror det er min egen teori, men altså at så tror mange trænere og forældre og dem, der simpelthen er rundt om banen og rundt om klubben, at de her drenge også kan klare til at eller håndtere at blive
presset og pacet på, også uden for banen. Men det har faktisk en modsat effekt. Altså, det har den på langt de fleste. Ja. Som simpelthen bliver nedbrudt af det, ikke? Og stopper tidligere, og får simpelthen nogle men af den her metode, den her håndtering. Jo, de her små poder. Klart. Ved du egentlig om, har du egentlig beskæftiget dig med sådan den danske fodboldkultur over for sådan andre lande, hvordan de gør det? Har du sådan, eller er det noget, du har tænkt over, om der er noget sådan særligt i den danske fodboldkultur, som der er sådan? Det ved jeg egentlig ikke. Det ved jeg ikke nok om til at udtale mig om i virkeligheden. Ikke? Altså, så det kan jeg ikke svare på. Det vil jeg ikke svare på, tror jeg. Fordi jeg ved, at i sådan nogle af de største klubber i Tyskland, så er det i hvert fald tilknyttet en sportspsykolog til de her akademier. Også når du er så i U12? Eller? Det ved jeg ikke. Nej, okay. Men så når du kommer lidt ældre op, så kan du få tilknyttet sådan? Det er der. Det skal der være. Ikke? Det skal der være, okay. Og det er der jo ikke i samtlige eliteklubber i Danmark. Nej, okay. Ja. Hvad er nogle af sådan de, eller også bare helt elementært, hvilken position på banen spillede du til at starte med, og udviklede det så sådan senere? Altså, jeg startede på toppen som angriber. Og det er dem, der skal score mål for folk, for folk der intet ved om fodbold. Det er dem, der skal score mål. Ja. Som angriber og kantspiller, og jeg endte egentlig også som angriber, men spillede en del positioner, også bak og kortveje central midt. Men det er primært på toppen, ikke? På toppen. Som angriber, ja. Okay, ja. Det skal jeg. Siger, turneringerne Vildbjerg Cup eller Konica Minolta dernede? Vildbjerg gør. Okay. Jeg vil ikke det andet. Nej, ikke det andet. Nej, okay. Det er nok for lavt niveau. Det var det, jeg skulle. Nu snakkede vi lidt om det, enten før eller efter mikrofonen kom på, men om du spiller i dag, det var så de spørgsmål, jeg havde. Ja. Nej, men altså, jeg spiller ikke i dag. Jeg vil gerne, men min knæ er så ødelagte. Altså, jeg har fået samlet set 3 korsbåndsskader, ikke? Så 2 i højre og 1 i venstre, og er blevet opereret så mange gange, at hvis jeg river korsbåndet over igen, så er der simpelthen for stor risiko for, at jeg får kroniske smerter. Ja, okay. Så det prioriterer jeg ikke at gøre længere, ikke? Men jeg savner stadig at spille. Ja. Helt sikkert. Ja. Vildt meget. Altså, det gør jeg. Ja. Hvis vi rykker lidt videre fra fodbold og lidt mere sådan i dit liv nu, som sagt, så bor du i Aarhus, og du studerer nordisk litteratur på Aarhus Universitet. Ja, lige præcis, ja. Hvordan er det at læse nordisk litteratur, hvis du skulle sætte folk sådan lidt ind i det? Hvad for nogle ting læser I måske for det første? Jamen, altså, det er noget andet, jeg havde forventet, tror jeg, i virkeligheden, ikke? Altså, det tror jeg har haft nogle fuldstændig forkerte forventninger til studiet i virkeligheden, ikke? Altså, men det er jo meget, nok har, altså, det er jo meget teoretisk, hvilket det selvfølgelig er, for det er på universitetet. Ja. Men jeg synes, når vi... Altså, jeg vil ikke anbefale at læse det, hvis man skriver. Jeg synes ikke, at... Jeg tror, det der med, at vi har en teori, og så skal vi prøve at få teorien til at passe ind i et værk, frem for at læse værket på værkets præmisser. Og den tilgang er jeg ikke så meget for. Det er sådan, vi har fået så lidt en aversion mod måden, vi behandler fortællinger på, som går ret meget imod, tror jeg. Men selvfølgelig, der har været en masse teorier, som er spændende, og en masse forlæg, som har været utrolig spændende. Men overordnet tror jeg ikke, jeg kan se mig være i det felt der. Altså, som du mener som karriere, hvis du skulle... Ja. Og er det nordisk litteratur? Læser man mest dansk litteratur, så, eller er det er både dansk og norsk og svensk og sådan noget der, ikke? Okay. Altså, men jeg tror, det er primært dansk, vi har læst, ikke? Altså, Okay, ja. Og det strækker sig simpelthen fra 1400-tallet til nu, ikke? Altså, så det er jo sådan noget Thomas Kinko og sådan noget. Ja, okay. Og så frem til Karl Ove Knausgård, ikke? Ja, okay. Så det er ret bredt spændende, ikke? Jo, klart. Cool. Og i forhold til sådan litteratur og sådan noget, er det noget, som du også har været interesseret i, siden du var lige så lille, som da du begyndte med fodbold? Eller Nej, noget, slet ikke. Der kom senere? Slet ikke. Jeg kommer fra en ret boglig familie, men jeg var ikke interesseret i at læse som barn, og heller ikke som teenager. Jeg begyndte, altså jeg har altid været glad for at skrive, men det er ikke noget, jeg sådan har praktiseret, eller jeg sad ikke og skrev som barn, så vidt jeg husker, men jeg har været glad for danskfaget. Men jeg tror, det er sådan, da jeg kickstartede, da jeg fik min første skade, min første lange skade,
og det var en korsbåndsskade. Og der var jeg 17. Var det i Esbjerg? Det var i Esbjerg. Ja. Gik i 2G, var lige kommet på U19-holdet, og blev ikke prioriteret i Esbjerg på deres U19-hold, ikke? Så jeg søgte til Sønderjyske, og fik en prøvetræning på 2 uger, dernede i Sønderjylland i Haderslev. Og det gik faktisk super, super godt. Men på sidste dagen, det var en lørdag, så skulle vi lave en øvelse, og øvelsen er, at man står sådan skulder ved skulder, og så får man så kastet bolden over hovedet bagfra af træneren, og så skal man så komme først på bolden, sætte sin mand af, og så score. Okay. Træneren kaster bolden over, eller kaster bolden. Jeg kommer sidst på den og laver et retningsskift. Og det, jeg laver et retningsskift, så er der sådan en lille fordybning i jorden. Så jeg får overstræk, og det, jeg får overstræk, river jeg samtidig mit korsbånd over, fordi jeg ligesom laver et vrid. Okay. Og der var ligesom der, det hele bræst sammen for første gang. Så jeg laver altså der bliver ikke foretaget noget skifte. Jeg kommer tilbage til Esbjerg. Og det var ligesom første gang i hele min opvækst, i hvert fald siden jeg var måske sådan noget 9 år, indtil jeg var, det var sådan i sådan sidste 8 år. Der var vant til, at min hverdag er fuldstændig planlagt til punkt og prikke. Det er jo træning, skole, træning, og når jeg ikke træner eller er skole, så skal jeg restituere, ikke? Og for første gang havde jeg ligesom altid i verden. Jeg lå derhjemme på morfin med benet op, hævet over hjertehøjde, ikke? Altså, og skulle få tiden til at gå med et eller andet. Og det var der, jeg begyndte at læse rigtig meget. Jeg læste ikke rigtig pensum på gymnasiet. Jeg fandt alle mulige andre romaner og digtsamlinger, og det er ligesom der åbnede sig en ny verden for mig. Og jeg tror nok, at det har noget at gøre med, dels at jeg ikke vidste, hvad jeg skulle stille op med tiden, og havde nogle bøger på mit skrivebord, og jeg ligesom havde energi til at fokusere på andet end sport i en periode. Og fandt ud af, hvor fedt det er at lave andet, ud over fodbold, ikke? Jo. Du blev tvunget til på en eller anden måde også at ligge... Omstille mig. Og omstille. Fuldstændig, ikke? Altså, og det er ligesom der åbner sig en ny verden for mig, som så er litteratur, grundlæggende, ikke? Det er meget sjovt. Det minder lidt om min farfar. Han, han, det er mange år siden. Han fylder 98 forhåbentlig her til november. Men han, han er gammel. Han var sådan en soldat og sådan, altså på vej ind i krigen, nåede aldrig rigtigt at gøre det. Men han blev syg, og så skulle han også bare ligge i en hospitalseng, og han kunne ikke rigtig sådan lave noget. Og så begyndte han også bare at læse helt vildt meget, fordi han havde intet andet at lave. Og så endte han så med at blive professor i lingvistik, fordi han blev bare, det ledte ham så på en eller anden vej, ikke? Ja, det giver mening. Men det mindede mig bare lidt om det, da du lige sagde det der. Okay, så det kom ligesom der, da du... Hvad læste du så, da du lå der? Og ja, jeg mindes, at jeg startede med at læse, i hvert fald blandt de bøger, jeg startede med at læse, det var så Ud at stjæle heste af Per Petterson, og Intet nyt fra Vestfronten. Er det Erik Remarque eller sådan noget der? Ja, det redigerer vi bare. Det kan jeg huske, at jeg læste. Ja. Og især Ud at stjæle heste fangede mig helt abnormt. Men jeg tror ikke, jeg var klar over, hvorfor dengang. Det var bare noget, der skete. Jeg være i det der univers, som man så åbner op for. På trods af, at den handler om en 60-årig mand. Ja. Ikke? Altså, jo. Jeg tror, det er der, jeg husker, det startede. Ja, klart. Hvor lang tid var du ude i alt så? Altså med den første skade? Det er et års tid, cirka. Det var et års tid, ikke? Ja, okay. Ja, cirka. Sådan noget 9-12 måneder deromkring. Ja, okay. Så er der så en masse træning, som man skal lave, ikke? De der 12 måneder. Ja, sådan genoptræning. Lige præcis, ja. Og kom du så tilbage igen efter skaden? Så kom jeg tilbage, og blev egentlig fik at vide, at jeg ikke var god nok i Esbjerg, hvilket jeg ikke var, tror jeg, for jeg havde været ude så længe, og skiftede så tilbage til Næstved, og flyttede fra Esbjerg til Næstved, til Næstved Sports College, og kom på Næstveds U19-hold, og blev sådan en transitionsspiller, og det betyder, at man går fra U19, og så skal man klargøres til muligvis at komme på divisionsholdet.
Så jeg færdiggjorde mit 3G i Næstved, og blev egentlig klar, altså fedt igen. Og så til min første kamp tilbage på banen. Det var en træningskamp. Det var sommer, og det hele faktisk gået super godt. Og jeg mener, vi spiller mod AB på hjemmebane. Skud til AB. Ja. AB-hallen. AB-hallen, ja. Og vi er i anden halvleg, og jeg modtager egentlig en bold op i banen, op på AB's banehalvdel, og kigger mig over skulderen, og der kommer et overlap, så jeg hopper bare lige over bolden, og lader den køre videre, ikke? Og lige det, jeg lander, så springer mit korsbånd op igen. Så jeg river korsbånd over igen. Det samme? Det samme. Okay. Ja. Og så ude et år mere, jo, ikke? Altså. Ja. Og skal opereres igen, og så videre, og så videre. Og er stadig en del af klubben. Og jeg tror, der ligesom, det hele bryder ret meget sammen. Og der begynder at skrive rigtig meget. Jeg begynder at læse endnu mere. Og jeg tror egentlig, det er det bedste, der er sket for mig. At få 2 korsbåndsskader. Fordi jeg tror ikke, jeg havde haft mod til at forlade fodboldverdenen, hvis ikke min krop stod af. Fordi jeg prøvede at forlade den flere gange som teenager. Men blev så ligesom fortalt af, at man for alt i verden, eller jeg for alt i verden, ikke måtte misbruge mit talent. Eller man skal bruge sit talent til et eller andet, ikke? Altså, en gudsgivende gave. Ja, det var i hvert fald en gave. Ja. Og en gave skal man ikke tage for givet. Ja. Og, men det havde ikke noget med... Altså, jeg tror, min familie og min træner troede, at jeg simpelthen bare var teenage-træt, og måske gerne ville feste og score damer i stedet for. Klar. Hvor det handlede om et miljø, jeg ikke gad være en del af mere. Så det er faktisk det bedste, der er sket for mig. Det er de der korsbåndsskader. Ja. For jeg tror, jeg simpelthen bare har været en bitter spiller, som måske var noget sådan halvlangt, men ikke turde sige fra, hvis ikke min krop stod af. Ja. Spændende. Ja. Hvad tror du sådan i forhold til, nu er mange af dem, som du har spillet med, som der er fortsat i det. Hvad tror du, at de sådan tænker, når de sådan ser din bog og sådan i dag, og eller sådan? Og... Jeg skal ikke kunne vide, hvordan de har haft det i miljøet. Men jeg har fået flere beskeder med gamle holdkammerater. Både nuværende og tidligere spillere, som kan genkende det hele stort set. Og meget glad for, at jeg har skrevet det i den her bog, for ligesom at sætte ord på det. Fordi vi har ikke sproget for det, den her verden her. I hvert fald ikke i fodboldverdenen. Det er ikke noget, man snakker om. Det er sådan, så det er sådan, man skal ligesom have en eller anden en hårdhed, som bare for alt i verden ikke må krakelere. Så jeg har ikke modtaget nogen negative beskeder. Men der er helt sikkert nogen, som ikke er enige. Men jeg har ikke mødt dem. Jeg har ikke snakket med dem. Det er ikke nogen, der har sagt noget til det? Eller sådan, nej, jeg har egentlig kun modtaget glæde. Og også kan man sige, måske også en... Det som jeg tror, det som ligesom er en røde tråd i de her beskeder, det er, at der er en byrde, som måske ligesom bliver fjernet fra nogle af deres skuldre, fordi der lige pludselig bliver talt om, hvordan det er, hvordan det har været. Og det er det der med, der er en spejling. Ja, det ikke? At man ikke har været svag, og at det ikke bare har været også hver især, der har været noget galt med, men det måske er, eller det faktisk er miljøet, der er sygeligt i virkeligheden. Ja. Så havde du et år på Writers Academy, hvor du ligesom skriver intensivt i et år. Ja. Er det... Hvornår er det i forhold til sådan den anden skade der? Jamen, det er faktisk lige, da jeg får min anden korsbåndsskade. Okay. Så det år, der er sygemeldt, og jeg laver ikke andet end at skrive og læse, og læse teori, og skrive af. Jeg skriver bøger af. Altså, jeg skriver 6-7
Peterson-bøger af. Altså og det bare fra ende til anden. Med ikke? heste. Ja, ud af stjæle heste. Ud af stjæle heste, ja. Så skriver 6-7 af hans værker af. Altså ord for ord, punktum for punktum, fra den ene ende til den anden. Ikke? Hvorfor? Det her med at skrive af? Jeg tror, det at skrive er lige så fysisk, som det at spille fodbold. Jeg tror, at der er et sprog, som skal tillæres, og der er en rytme, der ligesom skal knækkes. Det er jo ligesom, når vi står på fodboldbanen og laver den samme indersideaflevering 1000 gange hver dag. Ikke? Altså, det skal ind i kroppen. Ikke? Så det var for ligesom at afkode, hvad er det for en rytme, der er i de her bøger, ikke? Hvordan er det, han skildrer personer? Hvordan er det, han laver eller skriver sine naturbeskrivelser? Hvordan er det, han sætter en scene op? Altså, hvordan er det, udviklingen fungerer? Ikke? Altså, så er det her med, at jeg håbede, at der var en lille fli af hans sådan skal man sige, tilgang, som vil smitte af på mig. Ikke? Ja. Så det er ligesom derfor at få det ind i kroppen. Ja. Simpelthen. Ja. At det bliver en forlængelse af mit sprog. Ja. Så jeg håbede, at hans sprog ligesom bliver en forlængelse af mit. Ikke? Eller, er det på en eller anden måde at udvikle nogle instinkter? Altså kunne man sådan, beskrive det sådan, at du, når du så sidder og skriver, at du på en eller anden måde tænker over det lidt underbevidst, så, eller at du tænker, nu skal det skifte til det her, nu skal det skifte til det her? Eller jamen, jeg tror det med, at jeg tror på, at man er nødt til at, jeg er et stor tilhænger af, at man skal kunne håndværket, før jeg ligesom kan være fri i det. Ikke? Så jeg tror ikke på, at man kan bryde noget, før man forstår, hvad det er, man bryder. Og jeg vil gerne forstå det at skrive. Jeg vil gerne forstå, hvad er det, der gør de her romaner så opslugende? Hvad er det, der gør dem så spændende? Hvordan det kan være? Hvorfor ligger ikke bogen fra mig? Ikke? Altså, og hvad er det, der rammer mig? Og hvorfor rammer det mig? Ikke? Og det vil jeg gerne finde ud af ved at pille dem fra hinanden, ligesom dissekere dem. Ikke? Og når jeg skriver af, så ligesom en masse aha-oplevelser. Og jeg tror også, der er ligesom det her med, at man finder ud af, at det mest enkle er det sværeste at skrive, ikke? Og der ikke er nogen sådan det er verber, der sådan driver de her billeder. Det er dem, der driver handlingen, dem, der ligesom viser noget om karaktererne, det er dem, der skaber billederne, ikke? Altså, de der små ting, som jeg tror det der med, at det er detaljen, som udgør helheden, ikke? Og det er egentlig det, jeg gerne ville finde ud af. Så det var ren og skært nysgerrighed. Og så ligesom det der med, ligesom når, skal man sige, kunstmalere tager og maler efter et Da Vinci, hvad det kan være, ikke? Så få det ind i fingrene, til at kunne spejle noget, ikke? Og kunne bygge det op med det samme som en komposition. Og det er egentlig det samme, jeg prøver, også prøvet, men stadig gør, når jeg skriver af. Det er at prøve at lure, hvordan er det, de her forfattere, som jeg ser op til, bygger deres fortællinger op. Hvordan er det, de går til deres eget værk, ikke? Og det vil jeg gerne simpelthen stjæle. Jeg vil gerne finde ud af, hvordan gør de? Ja. Og så tager jeg simpelthen og kopierer det først, for at finde ud af, hvad kan jeg bruge herfra? Klar. Det kan Og altså på Writers Academy, der lærer man jo en af hvad jeg kan læse frem til, jeg siger det som om, at du ved, den ene del af det er det tekniske, og så den anden del er også, at du også lærer lidt om, hvordan du sælger en bog en lille smule. Ja, jeg vil sige sådan, det jeg sådan primært lærte på Writers, det er simpelthen opbygning. Hvordan bygger jeg et værk op, en roman, og hvordan skriver jeg egentlig en roman, ikke? Og det her med, at plot og hovedperson egentlig er det samme. Altså, plottet udspringer fra personer, og personer er plot, ikke? Og som skrive teknisk, det er jo det her creative writing, som vi egentlig ikke rigtig har i Danmark, så vidt jeg ved. Altså, det findes ikke rigtig på markedet, så vidt jeg ved. Det her med at anskue det at skrive som et håndværk, som kan tillæres, og som kan læres, som bare selv lægger noget arbejde i det, ikke? Og som er konsistent. Det er egentlig det der grundsten. Klar. Grundsten, man lærer, ikke? Klart. Hvis vi går videre til bogen, fra en grad, ikke? Vil du ikke starte ud med, inden vi snakker om bogen, så det ikke bliver for indforstået, vil du så ikke lige give et lille en lille introduktion? Jo, hvis jeg skal koge hele fortællingen ned til en præmis, så er
præmissen, altså der er sådan 2 præmisser, som hænger ret godt sammen. Det ene er, at når talent ikke er et privilegie, og hvor langt man vil gå med far for, altså hvor langt man vil gå for at være en del af holdet med far for at miste sig selv, ikke? Så det er de her grænser, egentlig, ikke? Så det handler om hovedpersonen, der hedder AP, som starter i Næstved, eller historien starter i Næstved, og han får så tilbudt en plads i Esbjerg. Så det er faktisk den her hjemme-fortælling i virkeligheden, ikke? Så kogt helt ned. Så det er en nøgleroman, hvor ligesom åbner op for et miljø, som er, skal man sige, altså, det prøver ligesom at offentliggøre alt det hemmelige. Så jeg prøver at skildre det smukkeste ved elitefodbold, og det grimmeste ved elitefodbold. Så det er egentlig det, i virkeligheden. Ja. Og hvis sådan lidt mere sådan, konkret, altså sådan, han kommer til Esbjerg, og kommer på det her elite sådan hold, altså lige niveauet over det, som AP tidligere har været på i Næstved, hvor han skulle vende jogge. Lige præcis, ja. Har været. Og han blev så jogge der, han blev kaptajn så på et eller andet tidspunkt efter, at AP ligesom har forladt. Og han var kaptajn før, ikke? Så kommer han til Esbjerg, og hvis du var sådan helt konkret. Sådan. Ja, jamen altså, fortællingen starter jo i Næstved, og det er jo der, hvor man kan sige, at det er der, hvor det mere er fællesskabet, der er i fokus, det er der, hvor drengene er ligesom brødre på banen, det er der, hvor de vil gøre alt for hinanden, både uden for banen, men også inden på banen. Det er der, hvor AP, hovedpersonen, er stjernen. Han er ligesom, det er ham, der er i centrum. Det er ham, klubben vil satse på. Men så får han så muligheden for at komme til Esbjerg, så han flytter fra Næstveds U17-hold, kommer på Esbjergs U17-hold, og her i Esbjerg, der er han, skal man sige, i bunden af hierarkiet. Han flytter ind på Sports College i Esbjerg, hvor han bor sammen med en roommate og en spiller fra Esbjerg, som hedder Chris i bogen. Og Chris er stjernen i Esbjerg. Ja. Han er ligesom Esbjergs fremtid fodboldmæssigt, og det er jo ligesom de 2 kontraster i klubben her, hvor AP er nederst i hierarkiet, og Chris er i toppen, ikke? Ja. Og derfra der kommer man ligesom en vej ind i den her kynisme, som dominerer i fodbold-elite-miljøet, især i de største klubber i Danmark, så vidt jeg ved. Og altså, da jeg spillede i Esbjerg, der var akademiet blandt de bedste i landet. Så derfor er den også Esbjerg Akademi også skildret sådan i bogen, ikke? Jo. Og så er de jo ude på en cykeltur på et tidspunkt med hvad hedder han, Morten? Ja, præcis, ja. Og han er jo stjernepsykopat. Ja, det er han. Og der sker noget på den cykel. Nu ved jeg ikke om, sådan spoilers, altså er det fint nok? Det er fint nok, tror jeg, ja. Men fordi at, altså, det er jo en af dem, hvor man kan sige, det er en ret sådan voldsom scene, hvor at en ret voldelig scene også. Måske den første scene, hvor at man også, altså, som der er lidt mere voldsom i fortællingen. Ja. Altså, hvor der i hvert fald er noget fysisk, der sker. Ja, men vil du forklare lidt om det, hvad der sker? Jo, altså, det som sker i den scene, det er, at AP og Chris og Morten skal til AP's første træning i Esbjerg. Og de cykler fra Sports College og cykler forbi stadion. Der er noget, der er sådan en skov, der hedder Nørreskoven, som de cykler igennem og får forbi Blue Water Arena. Og det er der stadion, ikke? Eller hvad? Blue Water Arena. Ja, præcis. Og så er der simpelthen en fuld mand, der vakler ud foran dem. Og AP og Chris og Morten ser ham ikke. De når ikke at se ham, fordi de sludrer. Og Chris falder hen af asfalten, skraber
sin arm op og bukseben, og Morten far op i hovedet på ham, den fulde mand. Og tager faktisk, og i scenen her tager han sig og slår ham og sparker ham. Fordi han mener, det er hans skyld, at Chris slår sig. Hvilket selvfølgelig er meget absurd og meget, meget verdensfjernt. Men skal man sige, tanken bag scenen, det er ligesom det som det demonstrerer, det er den her mangel på sympati, som er en vigtig egenskab, i hvert fald i nogle tilfælde, for at begå sig i det her miljø. For jeg tror, at der sker noget med små børn og unge drenge, også piger, når de bliver lært. Altså trænerne træner de her spillere op i, eller jeg blev trænet op i at knække en modstander på banen. Sygt, simpelthen, ikke? Ja. Og har mobbet flere spillere ud af banen som barn, altså U13-spillere som 13-årige og som 14-årige, og lære at lave sådan nogle svinestreger og skade mine modspillere på banen, ikke? Som børn. Så er der sådan en hårdhed, som bygges mere og mere op, jo ældre jeg blev. Og den her kynisme og den her hårdhed bliver også en del af hverdagen i andre arenaer uden for fodboldbanen, hvor at spillernes selvbillede, eller mit selvbillede, også mine holdkammeraters selvbillede, bliver fuldstændig sådan forskruet og ret verdensfjernt, fordi man bliver fortalt, man er så god på daglig, men det her talent. Og talentet tager simpelthen og medfører en masse privilegier, som jeg ikke mener, man skal have, som nu det hedder ung menneske. Ja, og der var også den måde, som Chris også reagerer på, som jeg husker meget, da jeg læste det, som var, at han er jo sådan lidt, vi kom nu bare videre, fordi at Chris er netop den der maskine på en eller anden måde, som der bare ikke, det kan han ikke tænke på, fordi kommer han ud af fokus. Præcis. Og det siger han jo til AB, han, så vidt jeg husker, giver ham det samme råd, så tag nu bare til træning, og lad være med at tænke på det, altså sådan, det er overstået. Ja, det er lige præcis. Ja. Hvor AP selvfølgelig er skræmt, ikke? Han har noget dårligt en træning her, ikke? Altså, jo, og det har Chris jo måske også, men han nok også jo, ikke? Han siger bare, eller du ved, han tænker sådan. Man skal holde en fokus, ikke? Ja, væk med det, agtigt. Ja. En af mine personlige andre, det siger jeg ikke, at den scene er min yndlingsscene, fordi det er jo en voldsom scene, men en af de ting, jeg godt kunne lide ved bogen, det er også den her musikunivers, som der også er, som jeg synes matcher ret fedt, de her, hvad kan vi kalde dem, sådan lidt macho-ting, som der jo er. 50 Cent i omklædningsrummet. Jeg kan ikke huske det, men der er en eller anden scene, hvor de spiller 50 Cent på et eller andet virkelig sådan upassende tidspunkt. Det synes jeg bare var virkelig sjovt billede. Altså, også Pop Smoke i omklædningsrummet. Og så, men også det her med AP lytter også selv sådan ligesom til Nas, og du ved, i høretelefonerne, når han ligesom skal gøre sig klar og sådan nogle ting. Ja, bestemt. Hvad betyder den her slags musik for dig personligt? Og hvad bidrager den i dine øjne med i bogens univers? Jamen altså, det var jo musik, jeg bare hørte. Ja. Rigtig meget. Ja. Og det var jo musik, vi hørte, og det var en del af omklædningsrummet. Det var det, vi hørte. Vi hørte rap, og gerne hård rap. Ja. Og det var ligesom det, der fik mig op i gear i en kamp, og fik mig ligesom gjort mig sådan kampklar, du ved, ud at være hård på banen nu, ikke? Altså, så det er jo også det, ligesom det viser jo også den her toksiske maskulinitet, som simpelthen bare er det her miljø. Ja. Og ikke fordi alt er toksisk, men det er meget macho, ikke? Altså, som man hører ikke Adele i omklædningen, eller Beyoncé eller sådan noget der. I hvert fald ikke, det er i hvert fald meget, meget, meget sjældent, hvis det sker, så bliver det helt klart påpeget, ikke? Altså, så det er nok, det er jo for at vise stemningen, der er. Du går ikke ind og spiller sådan en grædesang i nej, egentlig ikke. Altså. Måske efter et nederlag. Så er det ironisk, hvis man gør det, ikke? Okay. Så er det for at lave sjov eller et eller andet, ikke? Ja. Så det er jo det her med, at man tager sig selv utrolig alvorligt hele tiden, ikke? Og måske også er noget, man ikke helt er, ikke? Altså, den her hårde hund altså døgnet rundt, ikke? Altså, og det er jo sådan, så er der jo nogle andre sådan macho-ting, som der bliver spillet på ret fedt, synes jeg, i bogen, altså, for det er en af musikken, hvor jeg synes, at det forstærker det også, hele det univers.
Så er jo selvfølgelig også omtalen af kvinder blandt spillerne. Der er noget med nogle hornstensmalerier. Jeg ved, det kan godt være, nogle forbindelser, jeg har lavet. Lad os bare sige måske ting, man ikke møder så meget i den litterære verden generelt. Hvordan tror du, at... Hvorfor tror du fodboldkulturen altså i Danmark er blevet så sådan... altså fordrejning snakker jo sådan... åbenlyst om, har fået den her macho-side til sig. Den her, hvor man ikke kan være sårbar, eller... Jamen, altså... Jeg tror dels, at det er måske en arbejderklasse sport. Og så tror jeg også, at fodboldverdenen har nogle idealer, som bare er utrolig forældede. Altså, fodboldverdenen har ikke rykket sig i sådan 40-50 år. Altså sådan med sådan tonen blandt spillere og blandt trænere og børn og altså selv de her træningsmetoder, vi som bruger sprogbruget i omklædningen, omtalen af kvinder og altså der er mange, der altså mens ligesom resten af samfundet har rykket sig, så står fodboldverdenen stadig stille. Det er lidt ligesom militæret. Det er simpelthen stagneret, ja. Er det ikke det? Jo, altså, det er nu har jeg ikke været det, men det tror jeg. Jeg tror, det er måske det samme sådan mekanismer, som gør, at det stadig er meget sådan macho, og derfor også bliver toksisk mange gange. Ja, det tror jeg. Jeg tror det er det. Ja. Der skal jo også noget i bogen på et tidspunkt, så var også en fin detalje, jeg lagde mærke til. Det her med, at forældrene, de også giver de her målepenge til AP. Ja. Er det noget, du faktisk har oplevet sker i fodboldmiljøet? Ja, det sker. Det er sådan en helt gængs ting. Okay. At der er nogle børn, der får målepenge. Eller sådan nogle belønninger for at spille godt, eller score mål. Ja, okay. Altså, jeg ved ikke, hvorfor det er, jeg fremhævede det. Men jeg synes, det er fordi, at altså, vi har jo bogen, og den er meget, hvad kan vi sige sådan, der er den generelle kritik altså, af fodboldverdenen, fodboldkulturen, så er der sådan, krisen inde i AP på en eller anden måde. Som altså, hvad kan vi sige, nogle værdier, nogle moralske ting, som der ligesom... Og så er der så også de her meget voldsomme episoder, som også på en eller anden måde... hvad kan vi sige, skubber ham lidt sådan over grænsen og får ham til at se, lad os sige, nogle af de her ting i kulturen generelt. Ja. Apropos den scene, vi snakkede om før. Der er jo også 2 andre scener, som er ret voldsomme, og det er virkelig spoilers, det her. Men, den første, det er jo, at der er den her karakter, som der hedder Amanda, på et tidspunkt, hvor AP tager til fest, som jeg ved ikke, om det er det nærmest er den første fest, AP har været til, eller, men det er i hvert fald det er unikt, at AP er til fest. Og der er nogle ting allerede der med Chris, som var det her Wonderkid, som vi snakkede om før. Han er allerede sådan lidt i krise. Ja, helt bestemt. Han begyndte at ryge og sådan nogle ting, og man tænker lidt, okay, der er et eller andet helt galt der. Men så er der jo så det her med Amanda, hvor at Morten, som vi talte om før, er involveret, så vidt jeg husker, og en anden også, jeg kan ikke huske, hvad han hedder. Emre. Emre, ja. Vil du ikke forklare, hvad det er, der... Jamen, det som sker... Skal jeg spoil eller hvad? Spoil det. Yes. Spoil det. Jamen, jeg går helt ind for spoilers i det. Jamen, alle de her drenge fra det her U17 U19-hold er til fest. Strandvejen i Esbjerg, sådan et stort parcelhus med swimmingpool, og det går helt amok, ikke? Og Morten, det er jo så også ham, som overfaldte drankeren på vej til træning der. Han er jo sådan grænseløs. Og han opfordrer, skal man sige, AP møder Amanda til festen, og de begynder så at snakke sammen, og AP forstår ikke, hvorfor hun ikke er så benådet over at snakke med ham. Fordi de fleste piger til de fester, han så møder, plejer og at ville ham ret åbenlyst, hvor Amanda er fuldstændig ligeglad. Altså, hun i hendes verden eller optik trækker det nok ned, at han spiller fodbold. Ikke? Og derfor er det ligesom en eller anden fascination, der slår klik i
AP, at hun måske skiller sig lidt mere ud, ikke? Og Morten begynder ligesom at presse AP til at lægge hårdt an på, ligesom måske faktisk overskride hendes grænser, og chikanere hende faktisk. Men det er Morten ikke klar over, for han er så grænseløs. Han ser ikke, hvor forkert det er, og de andre drenge ser ikke, hvor farligt og giftigt hvor giftige deres handlinger i virkeligheden er. Og AP modsiger ham heller ikke, men siger, jo, fedt nok, jeg prøver på hende, eller hvad det er, det kan være, der sker, han siger til festen her, ikke? Og det, som så sker, det er, at Amanda forsvinder i mængden inde i det her hus, mens AP sidder udenfor på terrassen sammen med Chris og har en længere samtale. Og da AP så går ind igen, kan ikke finde hende. Så han så prøver at skrive rundt, hvor er hun, og der er altså nogen, der har set hende. Han spørger os Morten, og så går han så ud i haven rundt om huset, og får så et glimt ind ad vinduet. Og i det glimt ser han Morten og Emra filme af de her 6 mænd. Og så kaster han sig op. Fordi det ser ikke ud til, at der er sådan noget samtykke i den chance der. Det er en voldtægt. Ikke? Det er sådan det, som sker. Det er det, scenen ender med. Kapitlet slutter med. Og det er jo de her grænser, som man bliver skubbet og skubbet dag for dag. Fordi hvis man starter på U13, og træneren, og ligesom det er gyldigt for en træner at hænge et barn ud foran andre børn, så bliver det lige pludselig også gyldigt for børn at hænge et barn ud i omklædningen, sin holdkammerat, ud foran de andre holdkammerater. Og derfra eskalerer det. Det er voldsommere, og der er flere og flere grænser, som skubbes. Og til sidst, så bliver mobning ikke mobning, og chikane er ikke chikane. Det er bare en del af hverdagen. Det er en del af det bliver den nye normalitet. Så det nye normal bliver hele tiden skubbet, dag for dag, uden man egentlig selv bemærker det og bider mærke i det. Så man mister den her jordnærhed. Og det gjorde det også selv. Der er nogle ting, som jeg har gjort som spiller, på den måde, hvor jeg har skadet medspillere eller modspillere, fordi jeg gerne vil foran, jeg vil gerne prioriteres, jeg vil gerne være i starteren, jeg vil gerne vinde over mine modstandere, jeg vil gerne vinde kampen, og hvad jeg ikke ville gøre for at vinde, var på nogle områder lidt grænseløst. Og det er jo det, jeg viser ved den scene der. Hvor galt det egentlig kan gå. Ikke for at sige, at det er normalt, at man voldtager nogen i fodboldverdenen, for det er det slet ikke. Men det er ligesom at skubbe den til ekstremen. Det bliver en glidebane, ikke? Det er simpelthen, de nævner så også, altså så snakker AP jo med, Sebastian Sepper, som er måske den eneste i hele den her i Esbjerg, som er sådan, har en forankring i virkeligheden, eller ikke i virkeligheden, men du ved, han er lidt unik i forhold til de andre spillere. Han ser for eksempel, tæt på sandheden. Ja, det er rigtigt. Sådan nogle ting. De har jo så også en samtale, hvor jeg tror, det er inden AP, fordi AP... Det er rigtigt, det starter på... Det er lige da han kommer til Esbjerg, sådan i den første uges tid og sådan noget. Ja. Og han ser det der med... det var sådan lidt unormalt, ikke? For en af de her spillere sidder og se det. De fleste spiller bare FIFA. Ikke noget dårligt til FIFA, men hvad hedder det? Men du ved, der snakker de jo om... Jeg tror, det inden AP sådan siger til Sepper, hvad det er, der er sket til den her fest, hvis jeg husker rigtigt. Så snakker de, så henviser han sådan lidt til det. Han dypper ligesom fødderne lidt, og så nævner han den her Mason Greenwood sag. Rigtigt. Var scenen der lidt inspireret af det, eller sådan, siden at den også bliver nævnt der, eller er det bare, at det sådan... Ja. En lille smule? Ja, det er den. Den. Altså, men jeg tror, den er inspireret af mange komponenter i virkeligheden, ikke? Altså, jamen, altså, det er jo både at kvindesynet og de gange, jeg har været i byen med mine holdkammerater, den måde, vi omtalte kvinder på, den måde, man flyttede med piger på, den måde, man ligesom behandlede kvinder på, eller piger, unge piger på. Også
Jeg tror, jeg læste nogle statistikker, da jeg skrev Drengegrad ikke, og det var noget med, at i sådan college-miljøet i USA, det var sådan noget, fordi de her atleter, det fylder måske sådan noget 1% af samtlige elever, måske mindre end da, ikke? Men det er alligevel atleterne, der fylder op imod sådan noget 20% af samtlige overgreb, sådan både med vold og sådan seksuelt, ikke? I USA? Jeg har ikke fuldstændig styr på, men det var sådan i sådan de her dimensioner, ikke? Det var de her forhold. Og det viser noget om elitespillers eller talenters selvbillede og deres grænseløshed, ikke? Altså, at de bliver simpelthen verdensfjerne. De føler sig berettiget til alt muligt, fordi man er berettiget til kun at spille, og alle omkring en ligesom skal være, skubbe vedkommende i den rette retning, som er mod stjernestatus, ikke? Koste hvad det koste vil, ikke? Så det er egentlig der, hvor det er plukket fra og skruet sammen. Og det er derfor, at scenen er så voldsom og så ekstrem, som den egentlig er. Klart. Så er der jo så den sidste voldsomme ting, og så lover jeg, skal blive lidt lettere efter. Så ender der jo med, at Chris også, altså der er den her tragedie med Chris, helt til sidst. Og ja, altså sådan, hvis vi kan sige, at altså Chris, jeg forstod det som, at han begik selvmord til sidst. Ja, det kan også. Hvis i forhold til sådan, var det også for at vise, altså konsekvenserne af det pres, som han ligesom har på sig? Eller hvad? Fordi Chris er jo så også, at han kommer jo så også ud af skabet, altså til sidst, over for AP. Og det var ikke rigtig noget, AP har fanget på noget tidspunkt overhovedet, på trods af, at de også har været roommates og sådan noget. Så sådan, hvad fik dig til at, gå den vej, altså til sidst med Chris, med at han tog sit eget liv? Jamen, det er fordi, at jeg tror, at nogle af de største talenter, dem, der har det psykisk dårligst, det er dem, som fra de var helt små, har fået fortalt, at de er stjerner, og de er det næste Christian Eriksen, eller Ronaldo, hvad det kan være. Og det pres, det medfører, er simpelthen ødelæggende. Jeg tror, der er mange i alle mulige professioner, om det er skuespil, eller om det er håndbold, eller fodbold, eller hvad det kan være, vil ønske, at de ikke skulle være nogens talent for en stund. Det er simpelthen en konstant ting, som der bare... Det tror jeg, Ja. Og jeg trækker selvfølgelig også på egne erfaringer. Jeg var en habil spiller på skal man sige, i toppen af elitefodbold. Jeg var måske en gennemsnitlig spiller, men jeg fik stadig fortalt, at jeg var et talent, og jeg ville ikke være det talent længere. Jeg ville gerne ud af det her miljø. Det kunne jeg ikke. Jeg var ikke i stand til det. Jeg havde ikke mod til at sige fra endegyldigt. Og det medførte, at min krop begyndte at sige fra. Ikke med korsbåndet, men jeg blev simpelthen tit syg. Altså, jeg ved ikke, hvor mange gange jeg var syg i Esbjerg, og hvor mange små skader jeg fik. Og jeg ved jo ikke, om jeg var stresset, eller havde en depression, eller, for det fik jeg ikke undersøgt. Men jeg havde det i hvert fald skidt, og min krop sagde fra. Og lægerne troede, jeg havde kyssesyge. Jeg havde ikke kyssesyge. Og det blev ligesom ved og ved og ved. Og der var der ofte... Altså, jeg håbede, jeg blev simpelthen lettet, hvis der var en morgentræning, der var aflyst, og jeg bare skulle til dansk eller matematik, for det skulle jeg bare være i skole, bare være en helt normal gymnasieelev, det var perfekt, ikke? Altså, bare skulle det, ikke? Altså, og ofte håbede jeg jo også, at jeg ikke startede inden, for det var rart, at jeg ikke skulle præstere. Jeg var træt af at præstere, og jeg tror ikke, jeg er den eneste, og jeg tror også, at det er endnu grellere, hvis man har et endnu større talent. Jeg siger ikke, at alle spillere har det sådan. Der er nok nogle talenter, som er super glade for det, og trives i det. Men jeg tror, der er kæmpe mørketal, som ikke trives i det. Som ønsker, de kunne stoppe, i hvert fald for en stund. Ja. Så tror jeg også, at det der med, at når man altid har været fodboldspilleren, så er man det. Så er man talentet, og så er man lige pludselig sine handlinger, man er sine præstationer.
så selvværdet kommer til at hænge sammen med resultatet i weekenden, og hvor godt man trænede der, ikke? Så det er derfor, det er ligesom fra den ene ekstrem til den anden ekstrem. Så når du spiller fuldstændig fantastisk, så er du helt op på stødet. Det er jo euforisk, ikke? Men lige så snart du ikke spiller godt, og du brænder en chance og har ødelagt kampen, ikke? Ja, så er du helt nede i kuldkælderen i flere dage. Altså, det er virkelig, det er som en skizofren verden at leve, ikke? Altså, tilværelse i hvert fald, ikke? Det, jo. Kender du, har du set, eller sådan, jeg kommer til at tænke på spilleren Balotelli. Ja. Fordi at han egentlig var ret sjov, fordi hver gang han brænder en chance, så virker han ret ligeglad. Men det var meget sjældent. Altså, det er virkelig de færreste. Man kan godt se på altså selv for sådan professionelle, at der gør det virkelig ondt, ikke, hvis man brænder. Ja, bestemt. Det er jo klart, at der er masser af pres på. Hvis du skulle udbrede den sådan kritik, som du kommer med af fodboldmiljøet i din bog, sådan sige indirekte, til den måde, det bliver kørt på i dag. Vi har jo været lidt inde på det, men sådan, lad os tage sådan lidt, nogle specifikke måske eksempler, instanser som for eksempel DBU. Hvad skal herfru Danmark, skulle jeg lige sige, hvad skal sådan den almene person så forstå med den måde, elitefodboldverdenen kører på, og hvad kunne man gøre bedre? Okay, ja, der er masse ting, vil jeg sige, ikke? Altså grundlæggende, så den udvikling, der har været i børnefodbold de sidste sådan 15-20 år, det er, at specialiseringen starter tidligere og tidligere og tidligere. På trods af, at al forskning viser, at det senere man specialiserer børn, des bedre bliver de, og des længere når de, og des senere brænder de faktisk ud. Så det ene er, at hvis vi specialiserer senere, så er der færre børn, der stopper og brænder ud tidligt. Vi får bedre spillere, og vi får også spillere, som faktisk potentielt bliver mere værd på sigt. Men det som forekommer i sådan en fodbold Danmark den dag i dag, det er, at specialiseringen starter helt ned i sådan 6, 7, 8 års alderen, endda tidligere. Så det er, at klubber er ude at scoute talenter helt ned til 5 år, på trods af, at det er ulovligt. På trods af, det er ulovligt. Der har været en masse debatter om de her scouts og super liga klubber, der er sådan de sidste mange år henter talenter på ulovligt grundlag. Men når vi så specialiserer børn for tidligt, så får de flere skader, de får flere psykiske men, og de bliver simpelthen også dårligere spillere. Fordi man kan ikke forudsige, hvem der bliver professionel. Før de når sådan noget 13, 14, 15 år. Så de brænder ud. De brænder simpelthen ud, før de når, at det bliver noget værd som spiller i virkeligheden. Ikke? Så det er simpelthen ikke nok med det uetiske, det er ulovligt, så er det også kontraproduktivt. Ja, fuldstændig. Specialisere sig. Fuldstændig, ja. Så det er egentlig at prioritere legen i det. Prioritere kreativiteten. Prioritere fællesskabet, og prioritere den mentale sundhed i elitefodbold og fodbold generelt, for det går hånd i hånd, og sådan får vi bedre spillere, og så dyrke flere sportsgrene på én gang, indtil man når sådan noget 13-14 år. Fordi man kan ikke forudsige, hvad man egentlig bliver bedst til, på trods af, at man ved, hvad man gerne vil lave, ikke? Altså, og så gavner det også talentudviklingen, at bruge kroppen på flere måder, også hvis man er fodboldspiller på lang bane. Hvordan kunne du forestille dig sådan en nu kalder jeg det en instans, det er fordi jeg ikke ved, hvad jeg skal kalde det, som DBU. Ja. Hvordan kunne man, er det så også forstået på den måde, at den også på en eller anden måde er for snæver i dens interesse, altså i så, og altså nu ret mig, hvis det er forkert, men er det ikke kun fodbold, som, eller jo, det er det. Altså på trods af, at den hedder Dansk Boldunion, så kunne man jo godt tænke, at det var flere. Hvad hedder det? Altså det, kunne man forestille sig noget som DBU, som der så omfavnede bredere? Altså tror du sådan noget vil hjælpe, eller tror du mere, at det er hos forældrene, eller hvor tror du? Det er, jamen altså grundlæggende så, som det er lige nu, så efterlever DBU ikke deres egne retningslinjer. De håndhæver dem ikke. Alt det, jeg lige har forklaret, det står på DBU's hjemmeside. Det står på Team Danmarks hjemmeside. De efterlever det ikke selv, DBU. Hvordan er det, hvorfor tror du, de slipper afsted med det? Jeg tror, at jeg tror, det ene er, at der er simpelthen gået økonomi i den, så at de største klubber i Danmark, de
henter spillere for at, jeg skal sige, helt ned på sådan 6, 7, 8 år, for at tiltrække den næste gruppe af talenter, når de spillere, som så er blevet hentet, er blevet 10 år, så bliver det udskiftet. Så at den nye, skal man sige, bølge af spillere bliver hentet, så det er også sådan en form for, groft sagt, lokkemad, ikke? Mm-hmm. For der er op imod 80% af de spillere, som så bliver sorteret fra, og mange af dem stopper helt med at spille fodbold, fordi de lider et mentalt knæk. Mm-hmm. Og ja, så det er sådan økonomiske aspekt af det, ikke? Mm. Og det andet er, at der simpelthen sidder for mange i DBU's bestyrelser, som ikke burde have med mennesker at gøre. De er sikkert dygtige spillere og har måske dygtige trænere, men de er ikke gode til mennesker. Altså, det er simpelthen fagligheden er der ikke. Okay. Fagligheden er der ikke. Det er simpelthen for langt væk. Så det er sådan pædagogisk, altså faglighed på den måde? Altså, ja, okay. Er det sådan tidligere fodboldspillere, trænere, som der altså kommer det typisk i bestyrelsen af DBU, eller hvordan, eller er det? Ja, så vidt jeg ved, det er, når jeg sådan snakker med forskellige, skal man sige, chefer og så videre, der har været en del af DBU, og ikke længere er det, og trænere, så støder de panden mod muren hver gang. De prøver at rykke på tingene. Og lade ligesom opretholde barnets tag. Fordi det er ikke barnet, der er i centrum i dagens fodbold Danmark. Det er spilleren. Mm-hmm. Der står endda, jeg sågar inde på DBU's hjemmeside, at så længe spilleren er i centrum, er alting godt. Det er fuldstændig forkert. Fuldstændig forkert. Så længe barnet er i centrum, er alting godt, ikke? Det er der, de lever op til deres ansvar. Det er simpelthen hele grundlaget, roden, vi skal have fat i. Fordi lige nu er fokus på spilleren, og det er det alt for tidligt. Og det er det indtil, altså fra det er 7 til det er 19, ikke? Altså når barnet bliver teenager, så skal det være, så er det nødt til at være teenageren, der er i fokus, ikke? Mm. Det første, det bliver det der 18-19 år, at det faktisk bør være spilleren, der skal i fokus, ikke? Klar. Så det er simpelthen vores syn på børn og fodbold, der skal radikalt ændres. Mm-hmm. Ja. Ja. Okay, det er virkelig et emneskifte her, men ja. Det er her på faldrebet, som man jo siger. Her til sidst. Lad os lige vende tilbage til bare lige apropos hjemme. Nogle af de forfattere, der inspirerede dig. Ja. Udover måske, altså nu har du jo nævnt nogen, men hvem inspirerer dig ellers? Altså lige for tiden, der læser jeg virkelig meget Carlo Knausgård. Ja, min kampbøger. Er du færdig med 6'erne nu? Ja, halvvejs. Okay, halvvejs, gået lidt død i den. Ja, okay. Det må jeg sige, ikke? Ja. Men Theis Ørntoft. Ja, Habitat. Habitat. Ja. Hvad synes du om? Har du læst? Det er fantastisk. Ja. Meget inspirerende. Vi vil gerne have med her, men han sagde nej. Og så også Ocean Vuong. Hans bøger. Tove Ditlevsen har jeg læst meget. Og en Morten Pape. Morten Pape, ja. Og så også Fodbold England. Ja. Jeg tror det. Fodbold England? Ja. Hvad er det? Det er en bog af, jeg tror det han hedder Henrik Jørgen Nielsen, mener jeg. Okay. Som så handler om en spiller og en, hvad skal man sige, det handler som om 2 bedste kammerater, hvor den ene bliver den her store stjernespiller, og den anden, hovedpersonen er journalist, ligesom betragter ham udefra, ikke? Så det er sådan et liv, der fortælles og observeres i virkeligheden. Som også har inspireret mig til at skrive Drengegræder ikke. Ja. Og du er i gang med at skrive en ny bog nu? Ja, okay. Det er jeg. Ja. Kan du sige noget om den, eller er det sådan noget, hvor man ikke skal snakke om det? Fordi ellers er det kan jeg godt. Jamen, den handler egentlig om, hvis man tager sådan, der er faktisk en sætning, som jeg synes indkapsler
fortælling ret godt. Det er et citat af Ludwig Wittgenstein, som lyder sådan her, nogle mennesker er for svage til at bryde sammen. Jeg er et af dem. Jeg er et af dem? Ja. Okay. Nogle mennesker er for svage til at bryde sammen? Okay. Jeg er et af dem. Og det handler om, hvad man gør, hvad man som spiller gør. Det er jo igen, fodbolden er også rammen i min første roman, men det handler jo egentlig ikke om fodbold. Det handler om pres og talent og privilegier. Og i den næste roman, så står AP på grænsen mellem at blive professionel og miste sin fodboldtilværelse. Så det er simpelthen en fortælling, som i bund og grund handler om, hvor langt han vil gå for at bevare sin identitet som fodboldspiller, med al den prestige og alle de privilegier, som det fører med sig. Jeg fik egentlig ideen efter, jeg genså Fight Club, og der er sådan en scene, hvor det er nede i sådan en den kælder, hvor der er de her slåskampe, og hvor jeg mener, det passer til at Brad Pitt, jeg er ikke sikker. Ja, det er også lige meget. Men den har den her tale, som i bund og grund... Edward Norton, er det ikke det? Hvad for noget? Hvad den anden hedder? Edward Norton? Ja. Edward Norton, ja. Den her tale, hvor han... Så dårligt til skuespillernavn, det der. Men tale, hvor han ligesom taler om, at de hele livet har fået fortalt, at de kan blive skuespillere og rockmusikere og de her kendiser, og nu står det her. Og hvad så? Vi har intet, og vi er pissesure, pissevrede, ikke? Og det er jo egentlig det, som det udspringer af. En næste roman. De her spillere, som har fået fortalt, at de kan blive til de her talenter, de kan blive de her stjerner, de kan få alle de her penge og al den her berømmelse og prestige, hvis de bare gør det her. Så sats alt på det her. Men hvad sker der så, når det går galt? Hvad har man så, og hvad gør man så, ikke? Og det er der, romanen starter. Det er ret sjovt, fordi jeg tænkte nemlig på, da vi sad og snakkede om den her, noget de siger i Fight Club også. Ja. Det er lidt cringe, men de siger, losing all hope was freedom. Altså, det er sådan en ting, som sådan, jeg ved ikke, om du ved, om det er Bret Easton eller Silverman, der har skrevet den, og Brené, der har fundet på det. Men jeg sad og tænkte på det i forhold til AP, ikke? Og også i forhold til din historie, altså med at blive skadet. Ja, helt bestemt. Det mening. Der er også den her sådan, lidt, altså cruel optimism i de drømme, som vi jo alle sammen har, ikke? Altså i forskellige skikkelser. Fedt, ja, altså er der noget andet, du føler du, der er noget, du mangler at sige? Jeg tror, jeg mangler at sige, at jeg ikke er imod talentudvikling. For det er jeg slet ikke. Jeg er imod måden, vi driver talentudvikling på den dag i dag. Jeg er imod måden, vi behandler børn på voksnes præmisser. Jeg er imod, at specialiseringen starter alt for tidligt. Jeg er imod, at vi ikke lytter til eksperterne, fordi der er en masse forskning, som taler mod den her struktur, der er i elitefodbold den dag i dag. Men jeg er fodboldfan. Jeg elsker fodbold. Jeg ville ønske, at jeg kunne spille fodbold stadigvæk. Og jeg synes også, det er fedt at se den næste Rooney Baghdadi, der som 16-årig får debut i Parken og så videre. Men skruer mod Manchester United. Ja, det er desværre, ikke? Ja, præcis. Men at det ikke skal være på bekostning af en hel generations mistrivsel eller trivsel. Så det er nok den vigtigste at sige, tror jeg, for mig. Ja. Du vil gerne gøre det bedre, det er derfor, du har kritik. Ja, men jeg vil simpelthen gerne, jeg vil gerne undgå, at børn mistrives, når de spiller fodbold. Jeg vil gerne have, at det skal være et frirum. Det skal være et sted, hvor de kan vokse som personer og spillere, og som børn. Og det er fællesskabet, der er i fokus, men det er ikke deres talentudvikling, og det næste mål og den næste sejr. Men det er et frirum, hvor de lader op, hvor de leger. For jeg tror, med legen, så bliver det også bedst. Det peger al forskning i hvert fald på. Ja, og jeg er meget enig med dig. Jeg fik aldrig muligheden for at blive elitefodbold. Min første fodboldtræning. Så sagde de,
Ja, du ved, jeg kom på tredje. Vi havde nemlig første, anden og tredje. Okay, ja. I Skjold boldklub fra... Skjold, okay, fedt. Jeg tror, jeg var 6 eller 7 eller sådan noget, da jeg startede. Ja. Og så siden det, altså jeg har aldrig været op og... Jeg tror, det højeste, jeg spillede, var serie 3, måske 2. Okay, ja. Jeg ved ikke, jeg tror måske, jeg rykkede mere op i serie 2, men så tror jeg, så fandt de mig ikke i gruppechatten mere. Men det er altså, men jeg er enig, det, altså ude fra hvad du sådan fortæller, så er jeg, så er jeg enig i det, du siger. Altså, jeg synes også, at barnet skal ligesom være først i det, og så kunne det også være fedt det der med, at man er lidt mere tvær sportslig, eller hvad man skal sige, altså at man får lov til at dyrke de der forskellige verdener. Jeg var også, jeg breakdansede også der. Jeg breakdansede og spillede fodbold, og jeg synes 100% at breakdance-miljøet var et bedre sted, fordi at folk var meget mere sådan åbne, og der var ikke rigtig den der kultur for, altså jo, konkurrence, men på en anden måde, ikke? Så jeg vil også bare anbefale, at man måske prøver at lade sine børn prøve nogle forskellige sport, ikke? Og sådan, især altså, som du siger med forskning, ikke? Altså hvis det er den retning, det peger på, så skal økonomiske interesser jo ikke stå i vejen for det. Overhovedet ikke. Nej. Men det gør det lige nu. Det gør det lige nu, yes. Men Carl Christian, CC eller Carl? Ja. CC eller Carl, hvad hedder det? CC. Jeg vil byde dig 1000 mange gange tak for at komme med i dag. Ja. Til den her virkelig dejlige, fortrolige og lærerige snak. Så skal jeg også sige tak til hele mit team. Særligt tak til Scarlett Bartenflet Hansen, som har været med til at udvikle ideen for episoden, samt Frederik Kurstein Nielsen, som har stået bag alt det tekniske. Tak til Gyldendal for udlånet af deres studier. Her og særligt tak til Frederik Otto for at hjælpe med opsættelsen af studiet, og Rasmus Pedersen for tilliden. Vi glæder os til at vende tilbage med meget mere mellem linjerne i fremtiden. Og til alle, der har lyttet med, have en fantastisk morgen, dag, aften eller nat, hvor end I lytter fra. Og som altid, tusind tak for at lytte med. På genlyt.